Nej, jeg må hellere lave en selvredning. Jeg har det ene ben inde i kajakken, sådan, så jeg holder styr på den. Du har det ene ben inde i kajakken. Okay. Og så sætter jeg en paddel på. Og så sker der det, når jeg puster den op, så klemmer den så meget om bladet, så man næsten ikke behøver at binde den fast. Det er klogt at gøre det. Der var en af de der videoer der, hvor de viste, hvordan man ikke skulle gøre. Han tager det i paddeflogen, jeg ved ikke, hvor mange gange. Sådan. Så puster jeg også lidt op på bagsiden her. Godt. Nå, okay, skal den det? Hvis man nu er uheldig, at den er gået i stykker på den ene side, så har man jo heldigvis den anden. Altså man kan jo ikke klage over til instruktørerne over, at det ikke virker, når man er ude. Altså, så er det ligesom for sent. Okay. Så skal jeg lige have den vendt rundt. Det kan jeg jo bruge benene til, når det er hver gang. Eller hvordan er det, ligesom man sidder med? Det bliver hængende med benene. I princippet så er fat her, så ude overfor døren. Jeg vil godt lige tømme den for vand. Og så er der folk siger forskelligt, men det der virker for mig, det er, at jeg hopper ned under kajakken og strækker armen og skyder op som en prop med en strakt arm. Hvis den er strakt, så har jeg kræfter i den, men hvis den går sådan her, så dykker den. Prøv lige en gang, så det kan lykkes. Og så har jeg fået så meget vand ud af den, som man nu lige kan. I hvert fald en god måde. Så bruger man også opdriften i redningsvesten, ikke? Til at få den op. Men læg mærke til her, jeg tager fat her med min hånd, og så sparker jeg lidt med benene, indtil jeg kommer op her. Det ligger i vandoverfladen nu, sådan cirka. Så der er også en krog med det ene ben, og så der er en krog ved siden af med det andet ben. Og så holder jeg balancen ud mod den der paddleflow. Det er det her skift, hvor man bare er skvært i. Ja. Så inden jeg nu gør noget, så har jeg den der hånd derud. Jeg kan læne mig ret langt ud her, ikke? Og prøv at lægge mærke til, hvor langt paddefloden er væk fra kajakken. Så han har stødpunktet langt ude. Og så vender jeg mig rundt den her vej over. Og sætter mig ned i. Og så skal jeg jo selvfølgelig lige have arrangeret mig. Og hvis jeg gør det, så sætter man vælter altid dårligt vejr, eller hvordan det er. Så har jeg den her, så hvis jeg lige pludselig venter til at sætte sprayskørt på overbalance, så kan jeg jo lige